nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan vi laver en gennemløber. Først tager I jeres stødstang. Så skal vi bruge et hjul. Det er lidt lige meget, hvilken slags hjul vi bruger. Det er lidt lige meget, hvilken slags stødstang vi bruger. Jeg bruger sådan her. Det er en 45 grams, 10-45 grams, og den er 305 cm. Så er det sådan, han ligger bag med carbon fiber. Så ja, skal I have et hjul. Det er lidt lige meget, men I skal bare bruge et hjul. Og så skal I en gennemløber. Jeg har jo gjort lidt i forvejen. Så tager jeg en gennemløber. Jeg har en 32 grams gennemløber. Så skal jeg bruge sådan en hårperle, og skal jeg bruge en blodperle. Det her, det er en hårperle, jeg kan pege på. Og den grønne, det er en blodperle. Så skal jeg have en trækrog. Her, B4. Køre snoren igennem øje på trækrogen. Og så skal jeg også gøre med på fiskestangen, men det går ikke nok. Så er det den her. Og så kører rundt om. Jeg er jo 10 gange plejer at dykke for at se at spille. Jeg siger snoren her kører bare rundt. Så er man en anden finger, kører rundt. Så er man en anden finger, kører rundt. Så er man en anden finger. Så kører snoren lidt ned. Sådan der. Det her. Og det her var det her. Så gør vi det bare lige en gang mere. Jeg kan ikke køre den hele vejen ned. Kom jeg lige til. Au, den trækort til ham. Igen, ja. Og rundt. Og rundt. Så kører jeg igennem det der bedre, jeg har lært der til snoren. Der er mange forskellige måder, I kan binde en knude på. Den knude, som I har lyst til på jeres måde. Det kan være, at I fisker med blink, men I har aldrig prøvet en gennemløber. Derfor vil jeg bare lige hjælpe jer med til, hvordan man laver en. Jo flere gange gør, jo flere af de her små ringe kommer der rundt om snoren. Jeg strammer til. Gør snoren våd i enden ved trækrogen. Så tager jeg den blodperle, som den her, som jeg havde. Okay, op, og så lige igennem de 3 øjne. Sådan der. Der. Og når man kaster ud, den her. Så gør den lige sådan her. Boop. Sådan den her. Det er faktisk den her. Den ikke udlægger snoren. Og så lige pludselig så næste er bare helt enkelt. Det bedste at fange havørred med, det er bare ganske normalt. Bare ren sølv. Det var det jeg brugte til at fange havørred med. Det kommer ud til fisken. Jeg skal lige også have klippet den der bitte snor ind med trækrogen af. Jeg klipper bare en lille smule af. Det er ikke så meget. Bare bitte smule. Så I har det her cirka sådan her langt. På jeres snor. Og så er jeg færdig. Bare klar til at komme ud til. Og så plejer jeg op med min trin.
så har jeg også ikke bliver nybegyndt. Så er nok, fordi jeg har bare sådan føde en her. Skal nok også bliver nybegyndt. Så åbner I på den her. Der I skal lige have gennemløberen eller blinket lidt højere op. Og en cirka de der 1 meters højde. Hvad skal I gøre? Klokke. Så vender jeg sådan op, hvor I kan tænke der på den der dernede. Den der klokke. Så på klokken. Så er det klokken, man er hernede. Skal man vende heroppe. Så putter I fingrene her på. Og så åbner I på den her. Så kan I gøre alt muligt. Tage den til siden, kaste ud, og tage den op over hovedet og kaste ud. Og se her. Du skal stramme. Lige. Ellers kommer fisken væk. Hvornår er klar fisk? Stop. Gå ind. Stop. Gå ind. Stop. Gå ind. Stop. Gå ind. Stop. Ud i vandet. Men prøv at se, om I kan komme så langt ud i saltplads. Prøv at se her. I kan høre her. Fisken tager bare væk. Strammer vi. Gør den sådan lidt hårdt. Så vi skal hive lidt mere. Og I kan også fange makrel og hornfisk på sig i det her måde. Jeg fangede 5 hornfisk på den her metode i går. Eller 4 hornfisk på den her metode i går. Ja, der kommer ikke ud fisk i dag dog. Så når jeg skal pakke sammen, eller når jeg skal til hjem med, og sådan noget der. Jeg ved ikke også, hvis jeg har sådan en holder, eller så sætter jeg bare dem på. Så kan jeg bruge det. Så her. Smart af. Og bruger det her. Så på dem der. Hvis I fisker med blink, så I skal bruge mange blink. Det nemmeste metode at bruge dem her. Så kan jeg pille af og på alt muligt. Alle mulige slags ting af og på. Når jeg plejer at bruge blink og sådan noget der. Det her, det nemmeste er at pille den af. Jeg tager lige noget lin. Og jeg skal stramme den for alt for meget. Okay. Jeg lige at bare lige. Men jeg kan få noget lin. Sådan til morgen. Nej, jeg var lige sammen til morgen der. Fandme vel lort. Sådan der. Prøv her. Jeg skal ikke købe meget kraft. Så tager jeg bare en tang. Jeg bruger den her slags tang. Så tager jeg den her. Så tager jeg her og det. Så jeg kommer. Så er jeg her ved trækrogen. Bolde, de her bolde væk. Eller de her beslutningskanoner væk. Så er jeg trækrogen. Klipper snoren af. Der var også startet trækrogen. Så nemlig så skal jeg klippe så meget snor af. Det skal jeg nok følge ind. Det er nogle folk, de har pisse meget snor på, fordi de klipper lige tæt på der hvor langt væk fra der hvor også der var. Så hvis jeg har bare sådan en lille bitte knop som jeg har der, klipper jeg bare den her, så I kan få de der bolde. Der er sådan altid hjemløbet ligger der, så er de der til blink, rulleskift. Der er nogle små blink, som der svinder,
der er med 1 krog, så har jeg en gævleblink, der også spiller, så der er med 3 krog. Så har jeg 2 af dem her, det er sådan nogle sildeforser, eller jeg ved ikke hvad det hedder på. Så har jeg nogle kroge her, nogle store forskellige farver. Der er nogle gummifisk her. Nok. Men det er 22 gram, og det er bare rent sølv, jeg bruger til at fange alle mulige slags fisk med. Det kan være forskelligt, det kan være fra hver til hver, men den kan godt fange 4 hornfisk og 1 havredder på den her. Og det vil sige, hvis I står et højt sted, så vil sige, hvis I står på en mole eller sådan noget, så kan man godt købe et net, så man ikke ødelægger sin fiskestang. Hvis I køber et kort net med mit, det kan blive langt. Nok det er nok 5 meter, det kan blive sådan noget der. Og så, hvis I har meget fiskej, køber jeg en bit og så I må ikke få meget I skal bruge. Og så snart test med alt det fiskestang jeg har. Og så pakker jeg bare sammen. Hele muligheden sammen. Og så har jeg også en fin fiske. Jeg har også lige en fiskestang. Fordi når du skal fiske med flue, med forfang. Jeg kan bare tage en ben, hvis snoren langsomt den strammer lige sådan et. Den ikke siger det der, når snoren kommer ind. Så kan jeg bare snoren lige så stille det ind. Så er det bare fat. Så bliver jeg bare med. Og så bliver det sådan noget kraftigt snor. Og så finder vi det med trekant, hvis man ser holde snoren. Der er mange folk, der også bruger i den. For det er sådan, hvorfor er den der? Lige til at holde i snor. Så det kunne ikke blive hvad. De kan bare lade være med at gøre det her. Og dreje den rundt. Så kan I bare lade snoren hænge. Og så løsner I hjulet af fiskestangen. Jeg fisker mest ned på Sæby havn. Ja. Og så der er nogen, de sporer sig på den her. For at få hjulet fri, men det gør jeg ikke. Den kommer bare ned til. Der sker ikke så meget. Det synes stikker ud. Så har jeg et sammen. Ja. Lukker. Sjovt. Ja. Der er min fiske. Åbner for den. Det er så smart, den kan åbne på toppersiderne. Den ligger bare lige den her. Så følger jeg lige fiskstangen fra hinanden. Følger jeg fiskstangen fra hinanden. Og så putter jeg bare ned i min højre. Det er dejligt. Det kan være, at jeg laver en video i morgen. Jeg har nemlig lagt en video op i dag. Jeg ved heller, hvor dårligt det er. Undskyld, men det kan være, det er lidt svært at høre, hvad jeg siger. Det er fordi, at jeg skal synge med en hånd for at holde kameraet. Det var sådan et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så har jeg sammen. Og så hvis det er en cykel eller en bil. Hvis det er en cykel, og jeg har købt et net. Og jeg har ikke en indholder. Så jeg gør i dag. Og det vil sige, ikke har en kølle. Bare lave en selv. Bare så plastikrør. Det virker. Det kommer, hvis I skal fange forskellige slags fisk. Hvis I hornfisk og makrel og sådan noget der. Eller havredder, de er ikke så slemme, de fælder af. Det ved jeg ikke. Bare tage et par handsker med og noget sæbe og alt muligt. 2 tange med, fordi vi ved aldrig om vi fanger en fjeldsing. Have noget
synes, det er bare beheldigt at have alt muligt slags med. Så I skal også lige have sådan til at måle, hvor langt jeres fisk er. Lad os sige, hvis I prøver at fange havret, som jeg lige har fortalt jer. 40 cm skal de være. 30 no-go. Og en hornfisk, den skal også være 40. 30 no-go. Og så har jeg alt muligt med. Så har jeg en kniv med til ramspidsene med, når jeg er færdig med at skære dem. Og sådan noget der. Men pæs, vi ses i morgen. Måske.